forsømmer alt der er nært. Lysten til bare at forsvinde er skrevet med nattens mørke, haft det svært. Evigt fortryllet skal klappe stram, og hjertet hammer. Jeg mangler et ståsted, når mad er kærlighed. Tro mig, jeg kigger mod himlen, for intet er som før. Jeg er et mandets eksemplar. Man må kalkulere for sådan nogen som mig. Jeg er et mandets eksemplar. Kan du regne med mig, kan du regne med mig, kan du regne med mig? Jeg er et mandets eksemplar. Man må kalkulere for sådan nogen som mig. Jeg er et mandets eksemplar. Kan du regne med mig, kan du regne med mig, kan du regne med mig? Er vi stadig gode venner, eller hvad? Også imellem. Jeg synes fandme, det har været fedt indtil videre. Ja. Jeg synes virkelig, altså Aarhus var klart en sådan lidt en joker for mig, fordi jeg vidste ikke rigtigt, hvad vi skulle regne med. Altså Bronx var også sygt. Ja. De var fandme på, at fuck, folk var søde og ville gerne snakke og sådan noget. Det jeg synes har været fedt, ligesom de her shows, det er altså prøve at mærke at spille EP live efter at have ude at svømme. Ja. Klart. Der er mere ude end nogensinde. Ja. Nu har vi rent faktisk noget, folk kan lytte til. Ja. Også da det var sat på, da vi kom til Østerbro i går, og det ikke bare var den samme sang, der var loopet igen og igen, og man tænkte, jo, der er rent faktisk nogle ting nu. Folk husker på, at det eksisterer, og vi også kan mærke glæden ved det selv. Den største glæde for mig er at spille det. Jeg har skrevet det for. Ja, klart. Det skal trække Ja, her. det var det for at eksplodere derude. Jeg synes helt sådan, det er jo sådan et koncept, sådan proof of concept her, når vi bare kan mærke, at det virker. Og folk er glade for det, og synes det er fedt, og det er ikke bare os, der synes det er fedt. Nej, klart. Ja, det giver sindssygt. Den største gave, når folk de godt kan spejle sig i noget af det, man har brugt tid på. Så jeg synes også, det er fedt, at der er virkelig mange, der pointerer, at hvor fed vi er live frem for, altså sådan, at har de lyttet, og så er de sådan, så er de ikke helt vist, hvad de skal forvente, når de så har hørt os live. Sådan der. Så, ja, vi giver altid lige det der ekstra. Ja. Det der ekstra ud af det. Og Jeg fucking fedt at leve op til det. Men hvad betyder ergo for os? Fortsat. For mig betyder det er sådan et kunstnerisk håndpunkt, tror jeg. For mit vedkommende, jeg synes, det er et sted, hvor vi skaber noget. Ergo er jo bare udgangspunkt for Ergo er jo bare, jeg synes, det er fucking fedt at spille. Og så skal vi bare lære at skrive os. Og det er jo ligesom en proces, vi har brugt 3 år på nu. Så det bliver bedre og bedre. Og det bliver bedre og bedre. Jeg synes også bare, det er fedt at have, fordi det er grineren, og det er sjovt at være ude og spille, og sådan alle de her oplevelser, vi får, alle de her steder, vi får lov at se, og alle de her mennesker, vi får lov at møde. Det er sgu sjovt, og det er sgu sådan lidt blevet en... På en eller anden måde er det blevet sådan en subtil måde for mig, og sådan... Ikke at gå i byen på den måde for at drikke mig ned og fest bagefter, men sådan og fest med jer og fest med folk. I stedet for at man sidder omkring et... Nu er jeg ikke for at spille det helge overhovedet, men det gør jeg også ved siden af. Sådan, man sidder hjemme til hyggedruk, og man sidder og råber og skriger og har det sjovt og spiller brugspil og sådan noget. Jeg føler lidt den mavefornemmelse, jeg kan have, eller den glæde, jeg kan få ved at være sådan et sted. Det er lidt det her med det her. Jeg tror også et eller andet sted for mit vedkommende, så det er også sådan en påmindelse om, at sådan, vi er stadig. Det eksisterer stadig, det er ikke dødt. Det skal videre herfra. Al respekt til dig og din beslutning selvfølgelig, men og på en eller anden måde, så tror jeg, at vi kommer til at arbejde sammen på en eller anden vis, hvis ikke lige forløber sig i fremtiden. ja, 100%. Altså, vi kommer jo afsted nu her med den største energi, vi nogensinde er kommet afsted med. På en eller anden måde er det jo sådan en rampe, føler jeg. En fed måde at sende det videre på. Ja, så jeg glæder mig bare at lytte på det sidste med. Altså, det kunne jeg sgu ikke være foruden det her. Nu tager vi lige den sidste tur. Ja, så Det er Ian, der kunne have sagt. Nej. det er vanvittigt. Det passer. Altså, så kan jeg godt lide tredje bånd. Så ved du, om det sidder rigtigt. Jo. Hovedet det med, sådan det. Dem her, vi er bare 5 fucking
drengerøv. Ja, jeg prøver at finde vores vej igennem det her liv, så kliché, som det kan lyde. Så vil jeg spørge 5 fucking drengerøv, der ikke kan finde ud af at snakke om følelser. Og det er jo også fucking kliché. Altså, hvis I kan relatere. Men da jeg hørte det første vers til den næste sang, som Thomas har skrevet, var det som om, vi fandt en eller anden dør ind til at snakke nogle følelser, vi aldrig har snakket om før. Og det er super relevant for os lige nu. Vi står i den situation, hvor vi skal sige farvel til den kære Miki. Miki! I dag, den her koncert er den sidste koncert med Miki i Ergo. Miki skal videre. Han skal ud og erobre verden. Og det bliver uden Ergo. Og selvom mor og far stadig elsker hinanden, så er det et savn, vi skal have sammen. Jeg vil gøre det kort. Her kommer kort sagt. Det er fandme sødt. Det er sgu da meget cute. Ville ønske at have en grund til at blive, men for mig er det utydeligt. Du kunne aldrig matche min energi. Hvad fanden skal jeg sige? Du lå for tidligt i min tilbudsavis. Du fik mig ud af min gode skin, da du skrev det i min indbakke. Ja, mine venner siger, at jeg skal blive derhjemme. Det slipper mig selv. Måske er jeg en smule ensom, men jeg er jo bare et menneske. Ja, jeg prøver bare at elske, men det er lettere sagt end gjort. Kort sagt, du holdt jo ikke dit ord. Var det lettere sagt end gjort? Ja, det var lettere sagt end gjort. Kort sagt, var det holdbart? Var det lettere sagt end gjort? Ja, det var lettere sagt end gjort. Kan du huske min gamle blå Citroën, da vi kørte imod ingenting? Jeg fik aldrig en grat, da den var væk. Hvad fanden skal jeg sige? Jeg bladrer videre i min tilbudsavis. Det var det lettere sagt end gjort. Kort sagt, du holdt jo ikke dit ord. Var det lettere sagt end gjort? Ja, det var lettere sagt end gjort. Kort sagt, var det holdbart? Var det lettere sagt end gjort? Ja, det var lettere sagt end gjort. Hvis du vil, syng med. Kort sagt, hold jo ikke dit ord. Var det lettere sagt end gjort? Det var lettere sagt end gjort. Lige måde, Mik. For helvede, mand. Det er lige måde, dreng. Det er jo kraften ikke langt ned.
Fuck, man. Så... Ja. Fuck, det var sygt mærkeligt. Det var lettere sagt end gjort. Tusind tak! Hvad så der? Så gamle. Sker der, boys? Hvad så? Hvad, altså, du er klar til at skrive noget mere musik? Fanden mere, mand. Fandme ja! Pisse fedt. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig! Glæder mig!